Hej og velkommen til video. I dag skal vi simpelthen tage et kig på en lille beef, der er mellem Markus Arnskjold og Mathias Jensen. Og denne beef, kort fortalt, går ud på, at der blev sendt nogle beskeder til Mathias Jensen fra Markus Arnskjold, som der åbenbart skulle være nedladende og ikke nogen særlig venlige kommentar. Det her har så udviklet sig til diss track battle mellem dem, så der kommer diss tracks fra både Markus Arnskjold og Mathias Jensen. Så vi skal altså kigge på de her diss tracks, og så skal vi simpelthen finde ud af, hvad de siger om hinanden, hvor slemt er det, eller hvad man skal sige. Jeg tager ikke nogen side i den her sag, det er mellem dem, og jeg vil ikke blande mig på den måde med at skulle sige, hvem der har ret, og hvem der ikke har ret, hvem der har dummet sig, og hvem der ikke har dummet sig. Det vil jeg ikke sige. Jeg vil ikke tage side på den måde i den her sag. Men inden jeg vil gøre det, så vil jeg gerne gøre opmærksom på, at jeg har en subreddit, og på den her subreddit kan du poste løbehjul memes og løbehjuls clips. Det behøver ikke være clips af dig selv, det kan også være clips af andre, men så husk lige at credit dem. Og hvis du gør det, så kan du simpelthen være med i mine næste videoer, fordi så vil jeg nemlig tage de bedste clips og de bedste memes med. Og jeg vil højst sandsynligt også tage på et tidspunkt at lave deciderede Reddit-videoer, hvor der vi kigger hele Reddit'en igennem. Det kræver så lige, at der er kommet nogle poster inde, men der er link til det nede i beskrivelsen. Der kan du simpelthen finde den her subreddit, og så kan du poste lige så mange memes, du har lyst til, lige så mange clips, du har lyst til, whatever. Men nu skal vi simpelthen tage og kigge på diss-tracket fra Markus Arnskjold mod Mathias Jensen. Hey Mathias, du tror noget på den der YouTube-ting. Du er en skyskund, mig med alt det der bling-bling. Jeg ved det lige, gud, så lad mig fortælle dig noget andet. En gang var vi venner, men nu er følelserne blandet. Jeg fucker med det selv. Jeg fucker med din hjern til den dag, du er ude. Håber det for dig til at tude. Uploader noget crap på din Insta hver dag. Please forsøg din like, hold dig. Han fucker af. Skriv en kommentar til hans post. Han blev lidt ked. Det er godt, så jeg kan se, du ved besked. Du efterligner min redigering. Klipper dig efter, ved den mangler altså justering. Jeg er allerede godt i gang. Jeg smadrer i boksen, og i kampen om bedste diss track. Sang, så du fatter intet af, hvad jeg siger. Bliv, hvad du ved, ender du ikke med at blive til noget. Du falder og er slået. Vi tager ingen noget. Du kalder mig lille Mark, så prøv at se mig selv. Du er lille klapper, tror du kan gøre, hvad du vil. Nu skal du høre lidt om mig. Ja, Arnskjold sejr. Ej, jeg er fucking cool. Old school, kører på slow school. Forsøgt this Johnny Gad. Selv får du ikke et shout-out, for ingen kan lide det. Når man taler ind i vaskemaskine, går det knapperne op. Hør, hvad du sagde. Ingen diss in the flow. Ingen smag. Mathias på Instagram. Jeg så aldrig noget nyt. Begynd at få vækstet dig med folk, som gjorde alt for et sub. For det er nogle mennesker, jeg ikke kan lide i mit liv. Dem, som fækker deres hverdag. Hvis de ingen likes får, bliver de depressive og kalder det dommedag. Jeg forstår ikke, Mathias, i din video taler du om, alt skal være positivt. For mig lyder det som et lorteliv. Jeg har egentlig ikke så mange ting til Arnskjolds diss track, andet end at jeg synes, det føles virkelig meget som om, at sangen eller teksten er presset til at passe til beatet. Jeg synes, der er nogle ting, der virker så meget forhastet, som hvor det skynder så meget igennem, som ikke rigtig passer så meget ind. Men ellers så har det nogle virkelig gode rim. Det har, man kan sige, går lidt til kødet. Hvis jeg ser på diss track-mæssigt, så synes jeg, det scorer godt på den måde, at det er diss track for svinet af Mathias. Dog synes jeg, det går måske lidt for personligt det med ordblindhed. Det er jo en reel undskyldning for ikke at kunne læse ordentligt, så måske misforstå teksten, fordi man ikke, måske ikke læser det, der rent faktisk står, og så ikke kunne skrive ordentligt og den slags, fordi ordblindhed er jo en lidelse. Jeg ved ikke helt, om det hedder lidelse eller handicap eller nok mere, fordi det er funktionsnedsættelse, kan man sige. Det er definitionen på handicap. Og det er det jo sådan set, fordi du har svært ved at kunne læse og skrive og den slags. Så du har svært ved at kunne sammensætte sætninger, du har svært ved at kunne læse, og du har svært ved at kunne skrive. Jeg har flere venner, som der er ordblinde, derfor så ved jeg godt, hvordan det ser ud, når det er, at det er ordblinde, de skriver. Så det er ikke noget, man kan gøre for. Det er ikke Mathias skyld, at han er ordblind, så derfor er det en reel undskyldning for at måske have misforstået, når det er som Arnskjold måske har skrevet, eller han kan ikke, Mathias kan ikke gøre for det. Det kan han ikke. Så lad os tage et kig på Mathias Jensens diss track på Arnskjold. Markus, du fucking færdig, jeg knipper dig så godt man kan. Selvom du har en fisse nu, må du ikke blive jaloux. Ved godt, din mor knipper dig til den her sang. Helt ærligt, det er fucking særligt. Glæder mig til vi skal bokse, for jeg stopper ikke før jeg ser dit ansigt vokse. Hvad sker der for dig, siger det er okay at skrive negative kommentarer? Skulle det komme fra dig?
lille udadvendt kælling. Vel tænker jeg ej, du bliver forvirret over Anders Sand. Og ja, det er sandt, du bærer den af lige så langt ud som Rasmus Paludan. I mine øjne er du en svag mand, der bliver penetreret bagfra. Du har skudt dig selv i foden og klar til at tage den til roden. Okay Markus, du vandt det her diss track en kunst. Jeg var 10 år gammel og fattet hat, jeg får spat. Kom Anton, hvis du tør klæde, som jeg også sagde Johnny sang. Nu har jeg mest dig på både beat og sang. Det var simpelthen Mathias Jensens diss track på Vejenskjold. Flowmæssigt synes jeg, at det er bedre på den måde, at teksten er ikke på den måde presset til at passe til beatet. Beat og tekst synes jeg passer bedre sammen. Diss track-mæssigt så er det også meget godt, fordi altså, det kommer med nogle ting, så som altså, går godt til kødet, kan man sige. Dog at Markus Hansen skulle gå lidt mere i kødet, det kan jo være, det bare er min mening. Men altså, ellers så synes jeg også, det er rigtig godt. Hvis du ser på redigeringen, så synes jeg også, det er virkelig fedt redigeret, synes jeg. Det synes jeg er virkelig, virkelig fedt. Der er måske lidt mere lip sync og så videre. Der er måske lidt off et par gange, men ellers så er det virkelig godt lavet, synes jeg. Og beatet synes jeg er fedt, og teksten god. Jeg synes, der er nogle steder, hvor jeg ikke lige forstår helt præcis, hvad der bliver ment. Som bliver skudt i foden, når du tager det der op til roden. Jeg ved ikke, om det er bare for at få det til at rime. Men jeg forstår ikke helt den reference, men jeg synes jeg i hvert fald, at det er god rim, det er god tekst, og ja, jeg synes egentlig, det er godt. Jeg synes begge diss tracks er gode, det synes jeg. Jeg synes, det flowet i Mathias' her er dog bedre, fordi det er ikke på den måde forhastet. Pisse godt lavet af begge to i hvert fald. Jeg vil ikke sådan nogen side i den her sag, fordi altså, det er et venskab, der er fuldstændig nedlagt. Ja, altså Mathias Jensen skulle have modtaget nogle beskeder fra Markus Arnskjold, som Mathias Jensen ikke kunne lide. Markus Arnskjold mener selvfølgelig, at det er en misforståelse. Om det er det, det ved jeg ikke. Jeg har ikke set alle beskederne, og jeg kender ikke Mathias Jensens præcise reaktioner på alle beskederne, så det kan jeg ikke udtale mig om. Men i hvert fald er det virkelig ærgerligt at se, at deres venskab er endt i diss tracks på hinanden. Jeg håber virkelig, at de efter de her diss tracks har kunne snakke sammen og eventuelt kunne ligesom, se igennem fingre med det, der er sket, og ligesom prøve at se, om de kan komme videre. Enten altså, blive venner igen, måske ikke lige så gode venner som før selvfølgelig, det forstår jeg nok, men i hvert fald kunne snakke sammen og skrive sammen uden at have et had decideret. Så jeg håber jeg i hvert fald bestemt ikke på, at vi ser flere diss tracks. Jeg håber ikke på, at vi ser flere videoer, hvor det er, at de sviner hinanden til, eller kommer med flere beskeder, hvor det er, at de har svinet hinanden til eller lignende. Det håber jeg ikke. Jeg håber, at de kan komme videre med det, og vi enten ikke hører mere, eller det næste, vi hører, det er, at de tager det privat, og de snakker om det eller andet, og vi så ikke hører mere til det. Det håber jeg på, at det, vi kommer til at høre som det næste. Om de så bliver venner igen eller ej, det ved jeg ikke, men jeg håber på, at de kan blive det, fordi de har været venner i, jeg tror det var en 12 år eller noget af den stil, nu er det fuldstændig udlagt. Det er jo at se, det er det sgu. Det er ikke fedt. Så jeg håber på, at de kan blive venner igen, og så håber jeg ikke, at vi ser flere diss tracks. Det håber jeg ikke. Men i hvert fald, der er link til begge diss tracks nede i beskrivelsen. Der er også link til to videoer, der beskriver den her beef lidt mere nøje fra hver sin side. Og så er der også link til begge deres kanaler nede i beskrivelsen. Hvis I godt kunne lide den her video, må I meget gerne smide like. Hvis I er nye på kanalen, må I rigtig gerne subscribe. Og så håber jeg bare, at vi ses i næste video. Farvel.